and Agent 7 Chris. Agent 7 Chris og Fransen. Chris mod Henrik, de onde, onde hunde. Ja, Chris, jeg elsker at sætte pyder på selv. Ja, Chris. Jeg vil gerne. Jeg er Malte. Malte skyder på. Skyder på morgen. Malte skyder på min. Tag min morgen. Torsdagsgevær. Jeg er Malte, og jeg vil gerne have lidt mørbrej. Jeg er Malte Gud. Det er Malte Gigolo. Malte Gigolo. Malte Gigolo. Malte Gigolo. Malte Gigolo. Så, der vi håber, du gerne have lidt pølse. Malte Gigolo. Malte Gigolo. Malte, malgamse, en Scooby-Doo. Malte, vil du gerne have lidt asparges nu? Her er lidt asparges til at det Jeg er Malte, homoseksuel. Jeg er så hot, og jeg tænder på mig selv. Go, Malte.